I dette oplæg vil vi snakke om den amerikanske økonomi og blandt andet komme ind på begreberne white collar og blue collar workers og klasseopdelingen i USA. Dette oplæg vil også blive opfulgt af noter, der bliver lagt på fronter, da vi ikke kunne få en lydfil til at virke. Men nu skal vi høre, hvad Mikkel har at snakke om. Som tidligere nævnt er amerikanerne et ufatteligt hårdt arbejdende folk. Det hænger ikke mindst sammen med, hvilken social ulykke det i USA er, hvis en fyreseddel skulle ramme en. I Danmark, for at tage en hurtig sammenligning, som vi jo er blevet påbudt af Ulrik, så er det sådan, at bliver man fyret fra sit arbejde, så har man 2 år på dagpenge, hvorefter at pengene mere symbolsk bliver flyttet til bistandskassen. Og som sagt er det jo mere symbolsk, da man jo stadig får sine penge. Sådan fungerer det ikke i de forenede stater. Der fungerer det faktisk sådan, at hvis man bliver fyret, så har man 6 måneder, hvor man får støtte af staten. Hvis man nu står som ufaglært eller andet, ikke har fundet et job efter de her 6 måneder, ja, så er det surt show. Men i forbindelse med den her økonomiske krise, så har man faktisk fået mulighed for at kunne søge om ekstra. Man kan altså få 90 dage ekstra med støtte fra staten i USA, hvilket er helt uhørt i forbindelse med den her krise. Så det føler amerikanerne noget stort, og noget som Obama han har fået indført. Derudover kan man få adgang til madkuponer. Ja, det lyder næsten som 2. verdenskrig. Der er mange forklaringer på den her krise i USA, og der er naturligvis ramt nogen hårdere end andre, nøjagtigt som i Danmark. I USA taler man om begreb, der hedder blue collar workers og white collar workers. Vi skal starte med at tage de første, som er blue collar workers. Så er det klart dem, krisen har ramt hårdest. Det er ufaglærte, og det er ofte nogen, der bruger deres hænder som håndværkere og tømrere. Det kan være rigtig, rigtig mange forskellige ting. Men grunden til, at krisen har ramt de her blue collar workers hårdest, det er simpelthen på grund af outsourcingen. USA outsourcer som ingen andre. Desuden så har mekaniseringen naturligvis også været med til at ramme den her i forvejen hårdt ramte gruppe. Så er der white collar workers, de er ikke ramt helt så hårdt. Det er ofte folk ansat i servicebranchen eller højt uddannede folk. Det vil altså sige, at den her krise rammer blue collar workerne hårdest på grund af outsourcingen. Men det rammer naturligvis også dem, der sidder længere oppe i systemet, men dog gavner den mest dem, der tager længerevarende uddannelser. Men der er naturligvis også folk, der ikke har mistet deres job under denne krise. Men for de folk har der altså heller ikke været nogen dans på roser. Blandt andet fordi, at de amerikanske firmaer mener, at grunden til manglende salg de seneste par år er på grund af for høje lønninger. Nogle mener, at de har fået lidt galt i halsen, andre mener, at de har fuldstændig ret. I hvert fald har mange af de amerikanske koncerner sænket lønningerne til deres medarbejdere markant, simpelthen for at få forbruget op. En smule for skruet vil mange mene, men det er altså, hvad der er sket. Som følge af det her, de her lønsænkninger, så er der mange amerikanere, der er nødt til at have 2 jobs. En situation, der jo i Danmark vil være fuldstændig uhørt. Vi har stadigvæk vores fede lønninger på trods af den her krise, som krasser i det danske land. Så derfor 2 meget forskellige kriser i Danmark og USA, alligevel den samme internationale krise. Der er mange problemer med et samfund med stor økonomisk ulighed. En udfordring i den amerikanske økonomi er en markant ulige udvikling i indkomsterne, samtidig med en høj arbejdsløshed. Det vil sige, at deres Gini-koefficient, altså det tal, man bruger til at identificere, hvor omfattende indkomstulighederne, der er i et samfund, er vokset. I USA ligger Gini-koefficienten cirka på 0,45, hvor 0 er et udtryk for fuldstændig lighed i indkomsterne, og 1 er et udtryk for stor indkomstmulighed. Derfor vil der med et tal på omkring 0,45 være tale om en væsentlig indkomstulighed mellem indkomstgrupperne i USA. Hvis man ser på det tal i forhold til f.eks. Danmark, hvor Gini-koefficienten ligger på under 0,25, altså minus 0,25, vil man kunne se, at der i Danmark ikke er så stor ulighed som i forhold til USA. Men her vil vi kigge nærmere på en model, som Howard University Dennis Gilbert har opstillet for at beskrive, hvordan lagene egentlig fungerer i USA. Allerøverst finder vi den kapitalistiske klasse. Det er de folk, der tjener mindst $750.000 om året, altså ca. 4,4 millioner kroner. Og det er altså dem, der tjener mindst det antal penge. Størstedelen af deres indkomster, det stammer fra for eksempel aktier, og deres indflydelse på samfundet, den er helt enorm. Det er dem, der kan trække trådene, og de bidrager ofte med betydelige midler til de 2 politiske partier.
Deres investeringer vil ofte have direkte eller indirekte betydning for store befolkningsgrupper i det amerikanske samfund. Klassen lige under den kapitalistiske klasse kaldes den øvre middelklasse. Det er dem, der tjener mindst $70.000 om året. De er som regel universitetsuddannede og har job som ledere eller fagfolk og virksomhedsejere. Det kan også være højtuddannede læger eller for eksempel højtuddannede advokater. Det er cirka 14% af amerikanerne, der lever i den øvre middelklasse, og de har adgang til alle de goder, som der følger med den amerikanske drøm. Det tredje lag, vi vil kigge på, er middelklassen. Det er de mennesker, der tjener ca. $70.000 om året. For at opholde sig i middelklassen kræver det at have taget mindst en studentereksamen. De jobs, du vil have, er typisk mellemlederstillinger eller selvstændige, men også håndværkere eller ledere af arbejdsteam vil opholde sig i denne klasse. Langt de fleste amerikanere de opfatter sig selv som tilhørende netop middelklassen. Næste klasse, det er arbejderklassen, og det udgør ca. 30%. I USA, der kalder man det ikke arbejderklassen, da det så får negative undertoner, ligesom i Danmark, hvor arbejderklassen er noget, vi er stolte af. Gruppen arbejderklassen, de tjener ca. $40.000 om året, og de arbejder i industrijobs og detailhandel og landbrug. De har ikke nogen specielle kvalifikationer, men de skulle kunne basale færdigheder som læsning og skrivning. Working poor, det er en gruppe af arbejderklassen, som arbejder, men stadig forbliver fattige. De tjener omkring $25.000 eller mindre, og de udgør 13% af befolkningen. Det kan være ufaglærte personer i servicejobs, altså for eksempel lavtlønnede fabriksarbejdere. Og her der er der en stigende grad enlige mødre og afrikansk-amerikanske, som ikke har nogen uddannelse end grundskolen, ikke har anden uddannelse. Da de tjener så lidt, der har de ikke mulighed for at spare op, og de har begrænset sundhedsforsikring, og de er meget afhængige af Social Security og Medicare. Til sidst, der har vi underklassen, og den er cirka 12%, og de tjener under $15.000 om året. De fleste i underklassen, de er arbejdsløse eller deltidsansatte eller sæsonarbejdere. De har ingen uddannelse, og de lider ofte af sygdomme, der enten er fysiske eller psykiske. Og et barn, hvis forældre befinder sig i denne samfundsgruppe, har kun 50% chance for at stige op ad samfundsstigen og bevæge sig væk fra et liv, som ikke er misundelsesværdigt. I Danmark, der er det jo helt anderledes, da vi ikke har da vi ikke har så mange forskellige samfundsgrupper. I Danmark, der kan man ikke rigtig snakke om en underklasse, som man kan i USA, da alle de er mere lige på grund af det sundhedssystem, vi har. Dog i Danmark findes der en meget, meget lille overklasse, men de er slet ikke så manipulerende og sidder så meget på magten, som de gør i USA. Så derfor er der stor forskel i vores samfundsinddeling i både Danmark og USA. Om social mobilitet i USA. En undersøgelse foretaget i 2011 illustrerer, at amerikanerne faktisk har svært ved at bryde den sociale arv. Hele 42% af amerikanerne bliver i det samfundshierarki, som deres forældre var i. Hvis vi sammenligner det med Storbritannierne, var der kun 30%. Faktisk lå USA allernederst af de 10 lande, der figurerede i undersøgelsen. Hvis vi ser på den økonomiske krise, så har der haft den effekt, at forældrene i middelklassen er blevet mere nervøse for, om deres børn vil blive bedre økonomisk stillet end dem selv. Men faktisk så er det gået den forkerte vej. For første gang i 50 år er middelklassens levestandard faldet. Ja, amerikanerne tror ikke engang selv på det mere. En undersøgelse foretaget af Rasmussen Reports fra 2012 siger, at blot 63% af den amerikanske befolkning tror, at deres børn vil blive bedre økonomisk stillet end dem selv. Problemet skyldes, at skattepolitikken blev lavet om i 1995, da skatten for de rigeste i samfundet blev sænket. Af USA's rigeste, så betalte de i 1995 30% i indkomstskat, hvor de i 2007 kun betalte 16%.
To amerikanske forskere, Jacob S. Hacker og Paul Pierson, har set på problemet med politologiske briller. De påpeger det politiske system, der er præget af lobbyisme og erhvervsinteresser, som faktisk vil ødelægge demokratiet. Sammen har de er gået sammen og skrevet en bog, hvori de er kommet frem til, at hele 40% af nettoindkomststigningerne over de seneste 40 år er gået til den rigeste befolkningsgruppe, som kun er på 1% af den amerikanske befolkning. Og denne gruppe har haft en større nettostigning end hele 90% af samfundet.